Hej hej, ja ja, Benny One, velkommen tilbage til noget mere Feed the Beast, Ultimate, I don't give a shit, altså. Det der står i titlen, ikke? Sammen med Birchie Boingy, som altid, og evig, altid evig. I til altid. Jeg synes, det er helt vildt. Ja, jeg har fået kravet sådan et stort hul. Men den her episode hedder jo, det andet hul. Det andet hul. Men nu besluttede vi også lidt for, at vi måske skulle bare lave, ikke gå ned i hullet. Ja, det var en joke. IGNE. Jeg skal have lavet sådan en der. Ignatius Extruder, hedder det der? Næsten. Havde jeg tænkt mig, at jeg i hvert fald også ville have forladet det episode her. Altså, jeg tænker bare, at jeg skal bare... Altså, bare have shit, altså. Jeg skal bare... Shit. Fordi jeg kan ikke... jeg ved, at jeg ikke kan magte, og hver gang, jeg skal lave en masse af alle de der ting der. Så jeg laver en masse fabricator, og gemmer alle opskrifterne til at lave batterier og electronic circuit, og... Så jeg ved Heavy Ding og 265 og sådan noget. Så hvad gør du, siger du? Så jeg laver en masse fabricator herovre, som har en masse opskrifter i, sådan at når vi har ressourcerne til det, så smider vi det bare ind i det der inventory, og så får vi bare tingene ud. Sådan at vi ikke skal huske opskrifterne helt. Fordi jeg ved altså, skal have den der maskine, skal have et batteri. Hvordan var det bare et batteri, hvor det støtte lidt tænde? Og sådan, så er det bare. Har du noget... Hej. Jeg har rubiner. Så herovre kisten med den her. Herovre med rubiner. Herovre. Det er svaren. Jamen jeg var lige i gang med at lave nogle fakler, fordi jeg synes sgu her var sgu lidt kedeligt. Var der kedeligt? What you talking about, pig? What you talking about, pig? Var det det, du sagde? Ja. Yeah. Det er fra Drawn Together. No. Så sidder grisen, der er sådan en gris, så sidder sammen med en prinsesse, og så sidder hun sådan en, hun skal forestille sådan en Disney-prinsesse, og han er bare sådan en klam gris. Og så hedder det... En klam gris. Og så siger han sådan på tidspunkt, hvor de sidder i et bolderum, og så siger han på tidspunkt sådan, where you come from, things just magically come to life, and ask for bla bla bla, og så en af kuglerne, de sådan kommer til liv, og så siger han sådan, what you talking about, pig? Det er sjovt, fordi det er rigtigt. Ja, lige præcis. That's the thing with Walt Disney Princess. Oh, biggie. Der skal lige noget gynge i høj. Ultimate Super Everything. Ja. Vi skal have nogle flere maskiner, fordi den her, den står bare og laver bare... Altså, den har bare fyldt den her op, altså. Den kan ikke gå hurtigt nok, altså. Vi står bare og spilder kul lige nu. Eller spilder, ikke? Altså, vi er uendelige af det, ikke? Men altså... Ja, teknisk set, ikke? Jo, altså, vi kan jo lave charcoal. Ja. Bing, bong, boom. Åh, der er masser af det. Yes, jeg har fået den første Ignatius Extruder. Ja, så skal du bare lægge den lige her. Og her. Og så vil jeg gå ned i hullet og tingene. Og her. Det er andet hul. Hvor skal jeg lægge den, siger du? Jeg er bare oven på de der sten der. Er det lige meget sted, vej, eller hvad? Nej, det er det her. Kig på den herfra, ja. Og så bare tryk på en sten. Ovenpå. Ovenpå. Sådan der. Så skal vi lige skære. Så spulder jeg vand og laver. Og laver jeg den side. Og så... Jeg synes, det er mere sådan spand i en af kisterne, hvor der var noget... Der er vandspand her, så jeg tager i hvert fald lige vand. Og jeg kan nemlig huske, hvor der var noget lave nede i det spand. Er der noget lave nede i det andet hud? Det tror jeg nok. Kan du så ikke... Protect me, squire! Og så... tager jeg noget lave. Du kan også bare gå med mig ned i hullet, jo. Jamen det er det, jeg mener. Du skal beskytte mig, og så henter jeg lave. Altså jeg går bare rundt med en spand med lave. Altså uden lave. Og vil gerne have lave. Og du skal... Jeg laver lige nogle flere spande, så vi bare har en masse spande. Ja! Yes! Gung!
Yes. Og så... Ja, skal vi gå ned? Ja, men jeg synes lige, jeg tager sådan en precaution. Lige... Nå, det gør lige lidt med. Smider nogle af de værdifulde... Safety first. Safety! Guilty! Safety! Sådan der. Nu har jeg... Jeg har noget kul på. Nok. Brug for at have nogle rubiner med ned. Fordi at jeg ved bare, at de kommer til at... Og nogle pinde også. Har vi nogle pinde? Goodness. Jeg har nogle pinde på mig, så... Jeg har ikke nogen pinde på mig. Og jeg har heller ikke nogen planks. Kaster dem til dig, eller forsvandt de igen? Ja, sådan. Sådan. Ja, jeg er klar. Jeg er totalt klar. Så er det skidt, der fuck der. Nå, er det andet hul også der? Det er, jamen, det er lige... Kan du se, der er sådan lidt lys hernede? That's the one. That's the one. Det var også det, du sagde sidste gang. Kan du se det der lys der? Det der? Jamen, her er der sådan lidt lys lige her. Ja, kan du se mig? Nu går jeg bare ned i hullet. What the fuck? Har du bare gået forbi kover? Jeg har bare gravet direkte ned, altså. Nå ja, vi skal ned og have diamanter jo, så vi kan få det der quarry i gang. Ja, det er præcis. Der er i hvert fald vand lige her. Der er lave lige her. Bing bong! Nå ja, det var faktisk også her, jeg ved det ikke gravet efter... Lave? Nej, efter obsidian, når vi skulle ned på tingene. Nå. Jeg kan faktisk se her, at der er en lagerpøl, jeg kan lade rundt om endnu. Fedt, man. Så just gonna dig around there to find some diamonds. Dig, ja! Vi skal faktisk have en masse raider til. Eller vi kan vælge overclock den, vi har. Men det kræver også lidt mere. Jeg synes, vi skal i hvert fald gøre en af tingene, fordi at det er ikke sundt. Ain't good for your health. Er det dig, der er lidt grøn og med røde øjne? Nej, og ja, jeg lyder. Ikke lige nu. Hvad? Jeg er langt væk fra dig. Jeg ved ikke, hvor du er. Hvor er du henne? Hvem er du? Jamen, jeg kan godt se. Jeg kan også godt lide dig. Hvem er du? Jeg kan se dig. Rødsten? Mm. Ja, det var der også noget af lige her. Ja, det er sjovt nok det samme sted. Ja, lige sådan. Jeg kan sgu ikke... Nå, du lige... Der er jo, vi lige sidder en anden. Ja, jo, nå, jeg kan også se redstone. Der er du bare helt blind, altså. Tungsten, det gider ikke mig endnu. Ej, det der Nikolajt der, det er... Har du taget noget lave, eller hvad? Nå, jamen jeg skal da også lige... seize the opportunity for... Jeg har også taget 3 spænd lave nu. Jamen, jeg tager lige 1. Åh, nå, kan du også lige... Ej, der var guldnødder på lave, som jeg lige tog. Ej, hvor er det brug for, mand. Ja. Det var sådan... Ja, lige ned under den source block, som jeg lige fjernede. Så kunne jeg lige se, der var en guldblok ned under. Bare sådan lige... Åh... Ja... Hallo. Ja. Men alt hvad uranium jeg finder, det tager jeg sådan, der går lang tid før vi skal bruge det. Men det er simpelthen fordi, at vi skal bruge det på et tidspunkt senere hen. Men det er lidt, jeg vil ikke sige det er rare, men og simpelthen skal det være atomkraft. Så du fader bare ind i væggen. Hvad nu? Jeg fandt noget safir. Blå safir. Det er totalt irriterende, at safir, der står bare sapphire, og så kan man godt se, den er blå, hvis ikke man er farveblind. Ja, okay. Men så når man faktisk samler det op, så står der sapphire, men der er også green sapphire. Ja, ja. Bare lige for... Blå som jo muser fast. Det er godt nogle gange, det forstår jeg ikke. Jamen, altså, er det fordi, den er aggressiv eller sådan? Nej, den låser bare sådan fast på en bestemt vinkel. Jeg ved ikke, om det er musemotten, eller om det er musen, der gør det. Jeg ved det heller ikke. Det er pushy. Jeg bruger ikke din mus så meget. Hvad? Jeg bruger ikke din mus så meget. Ah, det er rigtigt. Det er sgu godt. Det er sgu noget mere redstone her. To take it! Nå, det er ikke... Jeg havde lige grædet broren væk, så jeg havde ikke engang lige set det. Need to take it. Hey. Nå. Det er her, vi skal op. Jeg skal bare smutte. Ja. Smutte, smutte, smutte. Vi har jo lavet mig en del, så det er jo... Det er jo bare helt... Ja, det er det, vi har brug for en macerator til. Hvad? Eller en overclocker. Jeg kan bare ikke huske, hvad der er billigst. Altså, for at lave macerator skal vi bruge 3 diamanter, og det har vi ikke lige nu, så det er sådan... Okay. Men skal vi gøre noget på dag 12 på et tidspunkt, altså? Det var vi lige dernede, ja. Oh yeah. Så det, ja, vi kan... Hvorfor støtte mig, vi så ikke, indtil vi fandt diamant?
Det tager ikke mere end en halv time eller sådan noget. Eller sådan cirka, altså i gennemsnitsen, ikke? Altså. I gennemsnitsen. Altså jeg var epic super lols i min single player for nyligt. Så gik jeg ned, strip mine ned i 25 minutter og fandt 12 diamant. Nice. Hvordan prøver jeg at lave en? Du behøver slet ikke at trykke på den. Du har bare spanden, og så bare trykker modsat knap på den. Nå. Der er den der. Bum. Ja. Bum, så laver den cobblestone. Ja. Og så kan vi så få at lave en recycler, og så laver den op til... Og det gør den bare uendeligt, det her. Det gør den uendeligt. Det er fordi, den kan lave smoothstone også, og obsidian. Så begynder den faktisk at bruge... Af ressourcerne. Og så skal vi så lave en recycler, så vi kan lave den op til scrap. Ja. Skal det bare være en almindelig recycler, eller en automatic recycler? Jeg har aldrig helt fundet ud af, hvad forskellen er. Okay. Der skal vi bruge en compressor, der skal være en machine block. Ja. Den kræver en lille smule mere at lave, men det er noget, vi faktisk godt kan lave i den episode her, tror jeg. Det er bare jern, og så noget mere jern. Jeg prøver at starte med at lave en advanced circuit i hvert fald. Er det ikke nok, at du bare laver en electronic circuit? Nå ja, det er også mig, jeg sluger. Nå, det var altså, det kunne godt være. Men jeg skal have noget mere, rubære. Altså, der er masser af jern og kover. Ja, men jeg skal have noget rubber, så ja. Nå, det er der ikke. Jeg har noget rubber wood i en af... Ja, du har noget... Men vi har ikke en compressor endnu. Nej, extractor. Jeg kan aldrig huske, hvad det er for en, der kan lave, der kan tage de der rubber logs, og så også lave rubber ud af dem. Vi kan også have en automatisk rubber farm. Eller med træfarm. Jamen, så kan vi lige så godt tage en rubber, nemlig. Ved du hvad, jeg laver? Jeg laver en harvester. Og så laver jeg den der træfarm. Altså, jeg har nogle projekter. Hvad kan du lave? Jeg har set noget meget lavpraktisk. Den her, det er en kæmpe stor væg. Og ved du hvad vi gør nu? Vi laver nogle skilte, hvor at vi skriver vores projekter op lige her. God idé. Fordi at så kan vi gå tilbage, og så knalder vi skiltet ned, når det projektet så, er færdigt. Så laver nogle kister ned under, sådan, så at vi kan se, at det er der, vi er nødt til. Eller sådan, okay. Så det er det. Hvis nu det er en recycler, jeg er i gang med at lave, så putter jeg de ting, jeg er i gang med at lave til den. Det kan vi også, det er bare visuelt, fordi altså, jeg kan ikke huske, hvad det er, jeg er i gang med. Nej, altså fordi jeg skal lave sådan fem forskellige ting, og det er bare sådan, nå jamen, så skulle jeg have vand for at få det der, for at få det der, og så er det bare sådan, og så kigger jeg sådan, nu har jeg lavet den her maskine, og det er bare sådan, hvad så nu? Okay, nu kommer til at der 40 pinde i stedet for, det er smukt. Ja, jeg laver lige nogle skilte. Ja. Det er super fedt, fordi så skal vi lige skrive rubber farm, og så skal vi skrive query. Jeg kan godt huske, hvad der skal til at lave query. Og så uendelig stor. Query, ja, det tager lidt længere tid, tror jeg. Jo. Og vi skal i hvert fald lave en recycler. Ja, har den? Jeg smækker bare nogle skilte op, altså. Ja, jeg tager noget mere rubber. Fordi vi skal lige have nogle saplings der, for den der rubber farm i gang, nemlig, så jeg... Jeg skriver lige mit navn her, Ben One. Nå, nå. Jeg tænker på sådan store projekter, så når vi er gået døde, sådan... Nå ja, hvad er det egentlig, vi er gang i? Det er ikke sådan, hvad vi er gang i lige nu. Bare sådan store projekter, som vi skal kæmpe... Jamen, jeg tænkte nu, jeg vil i gang med at lave en recycler nu, så vi kunne gå i gang med at få uendelig strøm, men... så vil jeg hjælpe dig med at lave den der træfarm der. Ja. Jeg fjerner bare lige det her. That was my plan. Men den der træfarm der, den bliver altså stor. Altså den bliver sådan... Den bliver stor. Okay, så skal vi måske lave den længere nede. Vi kan ikke bygge den her, vi skal bygge den et eller andet sted. Og den der farm der, det der er skidesmart ved den, den kan både være en... Altså alt hvad du kan så, det pusser du bare ind i forskellige sådan, ved du hvad, kan du ikke bare plante en masse shit, altså. Det kan både være en træfarm og en whatever farm, altså. Det er ligeglad. Det er bare, lige snart den får strøm, så er det bare printer den. Så printer den, ja. Den printer bare, du ved. Den printer det ikke.
Jamen, du har aldrig set noget lignende, altså. Når det, hvis den der maskine, den får strøm nok, ikke, så... Altså, det ser sindssygt ud, altså. Jamen, det glæder mig til at se. Altså, bare for at give et eksempel med planteren. Hvis du smider en stack sapling ind, så bliver de bare stået på den. Ja, okay. Så forsvinder den stacken bare. Jeg ved ikke, sådan, du har sådan begyndt at fjerne til marken, der skal bare gå det helt fladt hernede, eller hvad? Nogenlunde. I hvert fald et 12x12 område. Måske ja, hvor bliver du af? Hvad? Jeg kan bare ikke se dig. Nå, jeg er oppe huset. Ja. Det er oppe huset. Jeg troede, du var gået ned. Kan du se, eller bare lige fjerne det her redwood. Ja, du var sådan gemt op i træet, ja, altså, du tænkte, ja, Tarzan jungle dyret hugo, altså. Tarzan jungle dyret, yes, that's me. Ja, der er bare hele tiden, der falder det bare gød lige sådan noget, altså. Fra træet, eller hvad? Ja, det er bare shwaglings. Shwaglings. You don't know my swag. I got them shwaglings. I got the shwaglings. Oh, yes. Ja, imens jeg venter på dig, så... venter vi kun med mig, eller hvad? Jamen, jeg vil godt... Jeg ved ikke om... Hvad skal vi til for at lave din... Ja, kan vi ikke... Jo. Bare her. Hvis jeg så tæller... skal vi ikke bare sige herfra, ikke? Har vi ikke et eller andet... Den der klump der, ikke? Så hvis vi tager 15 herhen. Altså den vej, ikke? Ja. Og så der er masser af plads. Med den her blok lige... her 15, ikke? Så 1, altså, ja, og så sådan... 3, 4. Så burde der være plads til en farm hernede i hvert fald. Jamen, det passer meget godt med 15. Nå, okay. Så det er sgu meget godt. Det er sgu meget godt ramt ud. Nå, jamen så behøver vi jo ikke at drage meget mere her, jo. Nej, så spørgsmålet bare, om vi skal... få tage mark med, så kan vi tage den herfra, så sige 1... Det jeg godt kunne tænke mig at teste, nemlig, det er, at den der farm der, den sådan, altså, den kan ikke finde ud af selv at lægge, hvad hedder det, enten humus med fertilizer eller jord, og lave det om til sand og sådan noget. Det er fordi, at der er en anden, det er ikke humus, som man laver kikærer. Det er noget sådan noget, jeg ved ikke, ham der har lavet den der mod der, han har været skæv eller et eller andet, altså. Men det er åbenbart, hvis du tager noget gødning, der er 15 gange 15 i det der blokområde her. Jo. Det hedder åbenbart humus. Er der nogen, der synes? Ja. Der er 15 gange 15 i det der blokområde. Fedt, mand. Hvad? Nå, hvad skal du så have lavet til at lave den? To maskiner og nogle rør. Og hvad hedder maskinerne? Den ene hedder harvester, og den anden hedder planter. Så tager jeg planter. Hvad kræver den? Rubber, blandt andet. Fordi vi skal have sådan nogle plastic sheets. Plastic sheets. Ja. Raw plastic. Ja. Der skal vi have rubber og brænde det. Ja. Og smelting. Ah, yes, okay. Ja, brænde, smelt, whatever. Og så skal det være det der sorte rubber? Nej, det mener jeg, det behøver det ikke. Jeg kan lige teste en enkelt af dem. Bare lige for at... Så tænker jeg, at jeg vil prøve... Jeg laver lige en piston i hvert fald. Kan jo noget cobblestone. Ja, det behøver ikke at være den sorte slags. Det er fuldstændig fuldt, altså. Du får raw plastic af dem alle sammen. Så jeg laver lige noget raw plastic. Jeg laver en piston. Jeg laver noget ding. Og ja, så er der lige masser af rubber der også. Så er det bare goody, altså. Nu har jeg rubber saplings på mig. Jeg har så rimelig sikker på, at der findes en maskine. Jeg kan bare ikke huske, hvad det er. Jeg er rimelig sikker på, at der findes mere end én maskine. Extractor. Vi skal have en extractor. Sådan, eller... Vi får så meget rubber i den der farm der. Så du har lyst til at brække dig over, når du har så meget rubber. Altså. Ja, jeg glæder mig til at brække mig, altså. It's gonna be so great. Jeg kan bare ikke humus, for det ikke pissefældt lave. Humus kræver appetite. Som... vi ikke bare kan lave uendelig meget af. Ej, vi skal have brick. Har vi noget brick? Nej. Vi har noget clay. Jeg ved virkelig ikke. Okay. Jeg har set. Copper dust. Vi skal også have nogle pipes.
og... Pipe faggots. Nej, det er faktisk. Ja, her, clay. Okay. Er det ikke bare clay i maskinen? Jo. Der er en at brænde der, du ved. Vi skal også lade electric furnace på et tidspunkt. Hvad skal vi? Få lavet en lidt strøm, så skal vi have electric furnace, ikke? Jo. Helt sikkert. Og så bliver vi også lige nødt til at finde ud af, hvordan det vil ledes, fordi at hvis vi så bruger copper cables, så skal vi have maskinerne sådan relativt tæt på. Fordi at det er sådan lidt... Vi skal i hvert fald have nogle grove kabler. Og ja, så det skulle være rimelig nemt at lave. Jo. Nu er der i hvert fald en masse plastik. Ja. Og det mener jeg faktisk, du kan lave i din almindelige crafting, fordi det er bare 4. Vi skal faktisk stoppe her, så... Okay. Det var godt at kende dig, Birk. Vi snakkes, ikke? Hej. Hej. Og hej, jer der kigger med, ikke?